velkommen. Hvor fuck er der så mange skyer herinde? Mik, ild, nu. Gøy. Dygtig, det var godt. Hej og velkommen til Hot Song. Der, jeg starter det hele ud med. Tag en gang 30 chips. Bale, Blairs, Habanero chips, ikke de stærkeste. Nummer 2. Så jeg vil se, hvor mange jeg kan nå at spise, uden at skulle drikke mælk fra det. Og det er faktisk bare at gå i gang og se, hvor hurtigt jeg kan dø. Bare lige for at få det hele i gang. Så skal vi måske have lidt mere episk musik på. Kan du klare den? Mælk? Okay, kan det her bruges i stedet? Nej, okay, bare tilbage til landet, ikke? Godt så. Okay, så er vi bare tilbage til det andet. Jeg har smagt dem her før. De er freaking stærke, så skal vi bare få det overstået? Og jeg havde ikke en skidestyr på det. Tanden kommer til at stå herover. Så ja. Lad os bare sige, at det endte med ikke lige så mange tips, som jeg havde regnet med. Tak fordi du var med i det her video. See you in the next one!